Jeg har sat den i gang. Den skal med, at vi ikke have noget. Den er flot. Ja, jeg tror, det er en hundelaks. Jeg lige på, at du ikke sætter den i min krog, din mongol-laks. Det vil vi ikke have noget. Den er bare ude af noget selv. Men jeg ved det ikke rigtigt. Jeg prøver lige at se. Pas lige på. Nej, den vil. Den er ikke rigtig klog. klog. Det er jo fint. Nu skal du bide på, din lille røvbanan. Ja, nu hvis du hugger den, så mister du både stang og hjul og det hele ud over den. Ja, men bagle det er en laksestang. Nå, okay. Det er 11,3 kilos lige, jeg skal ikke miste noget. Vi drejer det spændende. Det kan jeg for også se, men det gider ikke. Nu skal du have. Ja, jeg tror næsten, den er meter, den her. Den er minimum 80. Tak. Skal jeg simpelthen have den der. Kom nu, Frederik. Den kommer tilbage igen. Men Frederik, skal vi ikke prøve, hvor vi alle tre vil kaste efter den, og så bliver det irriteret? Pis, jeg så... Jeg ramte den i halen. Den psykofisk. Den er ikke rigtig klog. Skal jeg bare stoppe den? Jeg var lige ved at sætte den i halen. Derude. Skal jeg bare stoppe den? Ja, bare stop der.